Snestorm, en julekalender på 24 afsnit af Martha Skov. Pigens hvide hår blev næsten usynligt i den vilde sne. Det lange hår piskede om hende, mens hun kæmpede sig igennem sneen, der vivlede omkring hende. Hendes tænder var sammenbitte, hænderne i et krabagtigt greb om hendes overarme, disse blå øjne skinnede vildt. Kulden havde ikke generet hende til at starte med. Hun mente, at hun endda havde nydt det. Hun mente. Hukommelsen var lidt sløret, og hver gang hun troede, hun havde et minde, gled det fra hende. Pigen vidste ikke engang sit navn, men kulden bed, og enhver forvirring over, hvem hun var, blev skubbet til side for det simple mål at finde ly. Men snestormen rasede, og hun kunne ikke se andet end hvidt. Hendes øjne gjorde ondt, men hun kunne ikke lukke øjnene, så ville hun fare vild, hvis ikke hun allerede var faret vild. Hallo, råbte hun igen, og et stort vindskud var lige ved at blæse hende bagover. Er der nogen? Men lyden blev slugt af vindens susen. Et hyl slyngede sig igennem skoven. Alt i den hvidhårede piges krop stivnede. Ulve. Det år huskede hun, og en gennemtrængende frygt rullede over hende. Hun prøvede at løbe, men den kraftige vind gjorde modstand. Pigen gik i hvad der føltes som timer. Fingrene blev følelsesløse, det stak i hendes næse, og hun kunne næsten ikke holde sig oppe. Hun prøvede at råbe igen, men der kom ikke andet end en hæs hvisken. Hun væltede nogle skridt fremad og gik lige ind i en spids ting. Havde hun lukket øjnene? Pigen så forvirret op. Foran hende var der noget stort og hvidt, ligesom alt andet i nærheden. Den var så stor, at hun kunne stå oven på sig selv tre gange, før hun ville kunne nå toppen. Det var et grantræ, men det var hvidt. Pigen følte en besynderlig trækken i brystet mod det. Selv kulden var ikke lige så dominerende i hendes tanker. Der var noget ved det grantræ, men hun kunne bare ikke. Et hyl afbrød hendes tankerække. Kulden blev pludselig fremtrædende igen og bed pigen i ører og tær. Med ren refleks kryb hun helt ind til stammen i grantræet. Hun trak knæene op til brystet og prøvede at lade sit åndedræt være helt roligt, så ulvene ikke opdagede hende. Træets stamme var overraskende varm. Ingen af de andre træer havde været så varme. Da hylene endelig stoppede, flyttede pigen ikke på sig i lang tid. Men langsomt møvede hun sig ud igen, og grenen over hende bevægede sig. Med ét faldt en stor klump gran ned over hende. Fortumlet stansede hun. Var det hende selv, der havde rørt for meget ved grenene? Så var det godt nok nogle svage grene. Pigen lå lidt i noget tid, uden at røre på sig. Så samlede hun granet op og bredte ud på sneen og over sig som en seng. Der gik kun kort tid, før pigen sov dybt. Det var det første afsnit, og der vil komme 23 flere. Og hvis du vil læse flere historier, så gå ind på martha.skov.dk.